Det er lige Jens, går først. Bare start med at smide den der i. Ja, det skulle du fange den i sådan. Nå, nej. Ja, kom tilbage igen, drej. Kom tilbage igen. Nej, vi fortsætter. Skal ikke bare fortsætte? Vi fortsætter? Ja, ja. 30 meter i det der længere hen, så bliver det noget bedre, kan jeg se. Kom, Jones. Jeg tror, det er dig næste gang. Skal blok med tilbage. Ej, jeg tror det. Åh, det stinker lidt der, drenge. Fy for satan, mand. Kom med den, Jens. Skrib den, Jens. Skrib den, Jens. Det er godt. Ej, hvor lugt det for. Prøv lige at skille vloggen også, mand.